Hej, det er Alex. Velkommen til Forager her. Det er et nyt spil, der lige er kommet på Steam. Det er et enmandsprojekt, der er lavet af en ung mand, der besluttede sig for at droppe alt, hvad han var i gang med, og se, om han kunne lave et spil. Det er denne unge mand her. Mariano, og så hans efternavn, som jeg ikke vil forsøge at udtale. Men han har så fået hjælp fra andre mennesker, og hvis I går igennem credits, så kan I se det. Det ligger på Steam, jeg tror også, det er på andre platformer. Det er vist ikke så dyrt. Så I kan prøve at gå ind og tjekke. Jeg tror, det er 15-20 euro. Så lad os prøve. Jeg fik spillet for et par dage siden. Jeg viste min kone det. Hun elsker den her slags spil. Så hun har spillet lidt her. Hun kom længst i det her save game. Så lad os prøve at starte nyt sammen. Så det er sådan en blanding af Link, Zelda-spillene. Og der er en lille smule Minecraft. Og der er en lille smule den her slags, hvor du skal samle ting sammen og udvikle din base og få blive bedre til ting og sådan noget. Så nu har vi her i starten, jeg har den lille hvide mand herinde i midten. Han har en hakke, og han har et inventory, som jeg kan få frem ved at trykke sådan her. Og så kan vi se herinde hans inventory, så hvis jeg peger på noget, så kan vi se herover, hvad det er. Så det er et træ, og det her det er mad. Og heroppe i toppen, der har vi tre liv, eller tre hjerter. Hvis du tager skade, så mister du et hjerte. Og nedenunder her er der energi. Og hvis jeg spiser for eksempel, så stiger min energi, og man skal hele tiden holde sin energi oppe. Så der er nogle quests, du skal løse. Der er noget fremskridt i spil, du skal i gang med. Og så tænker jeg, vi kunne prøve at gøre sammen her. Det kunne være sjovt lige at prøve starten af det her spil sammen. Fordi jeg tror, det ser meget simpelt ud, men jeg tror faktisk, det er rimelig dybt, når du kommer i gang med det. Der er selvfølgelig noget grinding her i starten. Det er der gerne i starten på sådan nogle spil her, hvor du skal skaffe begynder ressourcerne til at komme i gang. Hernede i venstre hjørne kan jeg se, hvor mange penge jeg har, og det er fordi, jeg kommer til at kunne købe mere land her rundt om. Så lige nu har jeg den her lille ø ude i det her kæmpe hav. Det her, det er vand. I kan se, hvordan det sådan ligesom stiger og falder her. Og så er der det her, det er, I kan se herovre i højre side af skærmen, når jeg samler et eller andet op. Lad os prøve at mine den her og se, hvad det er. Jeg tror, det er, det var jern, iron ore, okay? Så hvis vi går ind i den her, så er der, vi kan se, der er en menu heroppe, jeg kan bladre frem og tilbage. Den første, det er mit gear. Og lige nu, der har jeg en basic pickaxe, og så kan jeg få andre ting hernede. Min accessories, der har en basic backpack, det er det, der gør, at jeg kan bære rundt på ting. Seals, det ved jeg ikke, hvad er endnu, og artifacts, det ved jeg heller ikke helt, hvad er endnu. Jeg tror nok, man kan få nogle ting, der giver passive effekter. Det må vi finde ud af, og så skal vi skill up, der er et skill tree. Og feats, jeg tror, det er ligesom achievements. Herovre kan se treasures found. Der er sådan nogle treasure kister rundt omkring i verden, du kan finde, og så skal du åbne dem med nøgle. Og hvor mange øer der er. Der er 49 øer, og vi har en af dem i øjeblikket. Næste her, det er vores items, og den tredje her, det er build-menuen, hvor vi så kan build forskellige ting, bygge her industrielle ting, en furnace, altså en ovn, og en forge til at lave stål og sådan noget, og en sewing station, hvor man kan sy, og farming, der kan lave en bro og en fish trap. Der skal vi bruge nogle berries. Lad os prøve at se, om vi kan skaffe nogle berries her. Jeg skal nok lige ud af den der. Lad os prøve at se nogle berries her, sådan. Og så kan vi gå herind og sige byg, farming, en fish trap, og så kan vi prøve at lægge den et eller andet sted hernede, for eksempel. Boop. Og den vil så fange fisk en gang imellem, som vi kan spise for at få vores energi tilbage. Fordi det er vigtigt, at vi har det hele tiden, så jeg skal også lige huske at spise dem der og sørge for at få energi tilbage. Så jeg tror i starten, at det største problem, det er nok at skaffe noget mad og sørge for, at du får en ordentlig madindkomst. Fordi når du ikke har mere energi, så kan du ikke foretage dig mere, så skal du skaffe mere mad. Der er også en anden ting, der er, at du skal sørge for at holde din ø rimelig ren, fordi som I kan se, så spawner der ting rundt omkring. Og hvis du ikke har samlet, hvis ikke du har plads på øen, så kan du ikke spawne nogle nye ressourcer, måske nogle ressourcer, du mangler. Så lad os se, hvad den første den var. Der er et udopstand her. Vi skal bygge en furnace, og det koster 10 stone, og vi har 25 i lommen. Så lad os prøve at bygge en af dem og stille den der. Sådan. Og så lad os se, hvad sker der. Hvis jeg trykker E på den, så kan jeg lave kul, brick, iron ingot og gold ingot. Kul, der skal jeg bruge træ. Til brick, der skal jeg bruge træ og kul. Iron, der skal vi bruge, iron ore, selvfølgelig at smelte om til iron ingots, og det samme med guld her. Men vi skal bruge kul til det hele. Så vi skal finde noget kul. Jeg tror nok, det her det er kul. Sådan. Og I kan se heroppe, der har vi også XP. Jeg er stadigvæk level 1. Så jo mere du miner, jo mere du arbejder, så stiger du i level. Og så unlocker du skills, som gør det nemmere for dig, at du får bedre ting og sådan noget. Så vi skal have noget mere kul. Nu begynder det at blive mørkt, som I kan se. Har den der fanget noget til os endnu? Nej, shoot, det er ikke det, jeg vil. Det har den ikke. Lad os prøve at se, hvad vi ellers skal.
Jeg ved ikke, om vi kan lave lamper og sådan noget. Jeg har som sagt ikke rigtig spillet det. Jeg har set en video om det på nettet, og så har set min kone spille det lidt. Hun kan rigtig godt lide det. Vi skal lave en forge. Der skal vi iron ingot og bricks. Okay, men det kan være, vi skal prøve at se, om vi kan få lavet noget. Vi skal nok lave noget kul, noget iron ingot. Og så tror jeg nok, jeg kan holde... Ja, okay, det er noget, I nok måske ikke kan se. Men når jeg holder kontrol nede, så laver den alle dem, jeg kan af gangen. I stedet for en, så holder jeg kontrol nede, så regner jeg ud, hvor mange ressourcer har jeg mit inventory til, hvor mange kan jeg lave. Jeg kunne så lave tre, fordi jeg havde nok jern og nok kul til at lave tre iron ingot. Så de er så sat i gang nu. I kan se dernede, der er sådan en lille progress bar, der sådan stiger op. Nu stiger vi en level, så kan vi prøve at gå ind og se, hvad vi fik ud af det. Og så når et item er færdigt med at blive produceret, som for eksempel hernede, så popper det ud. Hov, der fik vi en appelsin, en citrusfrugt. My energy is low. Okay, så skal vi lige ind og spise den der citrusfrugt. Få noget mad. Sådan. Og som I kan se, så popper de bare ud her, og jeg skal bare køre musen hen over den, så samler jeg den op. Så nu har vi tre egne ingots i vores inventory. Gear, nu skal vi så skill op, fordi vi levelede op. Og her er så vores skill tree, og jeg kan starte med at tage industri. Så åbner jeg for stål, glas, og jeg får mere XP, når jeg bygger bygninger. Okay? Så er der økonomi, så får jeg nogle flere mønter. Der er magi, allows you to find fairies. Fairies, de giver XP. Og foraging, så får jeg mere cotton, altså uld, så jeg kan lave tøj og ting, der skal bruge snor og ræb og sådan noget. Hvede og beet, altså mad, de her to, det er mad, ikke? Jeg tror, jeg prøver at tage den her magi. Så skal jeg holde den nede, tror jeg. Ja. Og bum. Okay, fordi vi så fik den, så låst den op for brilliance. Okay, så får vi mere XP. Og den her nede, det er inscription. Inscription table. Det er nok for en eller anden form for magi. Jeg ved det ikke. Så, men vi må finde ud af det sammen. Så, okay, hvad skulle vi ellers lave? Lad os se, hvad er den næste opgave. Build. En forge. Der mangler vi mere iron, og vi skal have brick. Hvordan får vi brick? Det gør vi ved, at det var inde i den her E. Brick, der skal vi bruge sten og kul. Okay, så vi skal have fat i noget mere kul. Lad os få det her. Og I kan se hernede, jeg har stadigvæk 0 penge. Så jeg kan kort. Hvad fandt vi? Hvordan gør jeg så? E. Hvor er det? Jeg fik sand. Fantastisk, jeg har fanget sand i havet. Det er jeg rigtig glad for, faktisk. Jeg stod lige og manglede noget sand i mit liv. Okay, lad os tage noget mere sten. Der er en fairy. Kan I se den fairy, den lyser lige der? Så kan jeg gå hen til den og trykke på E, og så får jeg 10 XP. Så det er en måde, du ligesom kan gøre, at du stiger hurtigere level. Lad os se, om jeg kan finde noget mere kul. Der er et eller andet herovre. Hvad er det her? Det er mere jern, tror jeg nok. Det kan være, vi skal fælde nogle træer og lave noget kul, faktisk. Jeg trykker... Nej, E. Lad os prøve at lave noget kul. Så hvis jeg holder kontrol ned og trykker på kontrol, så hopper den op til 6. Så kan jeg sige, at jeg vil kun crafte så og så mange, ikke? Lad os bare lave 5. Og så tryk på den der. Så går det ikke engang med at lave 5 kul. Så kan jeg gå rundt og lave noget andet imens. Samle nogle flere ting op her. Så kommer kullet ud her. Joink. I kan se, at jeg samlede det op herover. Fælde nogle flere træer. Og få nogle andre ting til at spawne. Så det ikke kun er træer og sten og sådan noget. Vi skal have noget mad til at spawne. Fordi vi er ved at løbe tør for energi igen. Så vi kan selvfølgelig håbe, at den der fisketrap der, den fanger noget andet. Og nu fik jeg en citrusfugt. Lad os spise den. Smums, smums, smums. Sand, det er et materiale. Så okay, nu har vi noget kul her. Så kan vi måske lave nogle bricks. Hvor mange var det, vi skulle lave? 8. Det er sten og kul. Lad os prøve at lave... Ja, lad os bare lave dem alle sammen. Vi får nok brug for dem på 2. Der er en af dem her. Gimme. Kom nu. Joink, 10 XP. Tak. Her er guld. Okay, så kan jeg vise mig, hvad vi kan bruge guld til, nemlig. Joink. Gold ore. Og noget mere mad heroppe. Det skal vi også lige have. Okay, så skal vi se. Vi skal nok bygge. Lad os se. En forge. Der skal vi have mere jern. Så nu mangler vi iron. Nu har vi nok brick, så vi skal have noget mere iron. Er der noget her nogle steder? Det er der ikke. Okay, hvad kan vi ellers lave? Farming. Kan vi lave en bro? En fish trap? Economy. Kan vi ikke lave noget nu? Magical. Det kan vi heller ikke lave noget nu, fordi vi ikke levelede nok op. Så det næste, vi er nødt til at lave, det er en... det er simpelthen sådan en fortsæt, så vi skal have noget mere jern. Jeg tror ikke, der er andet... der er en lige der. Den er jo lige der bagved.
Joink. Sådan. Og som I kan se, så er det ikke særlig, det er ikke særlig hårdt spil, så jeg tror ikke, at man skal have en særlig god computer. Nu mangler vi kul igen. Så må vi lave noget mere kul. Vi laver 5 kul. Brugte alt vores træ, så bliver jeg nødt til at skaffe mere træ her. Det er brugt. Åh, kort. Hvad har vi fundet? Joink. Hvad er det? En fisk. Kan jeg spise fisken? Den giver 16 energi. Sådan. En fisk til mig. Er der noget bagved der? Er der et eller andet her bagved det her træ? Jeg tror, det er mere jern. Ja. Og der er også en jern her. Så burde vi snart kunne lave den næste ting. Sådan. Så hvis I godt kan lide den her slags spil, hvor I skal gå rundt og samle ting op og mine for dem og sådan noget. Jeg kan godt lide den her slags spil. Så er det måske noget for jer. Forge. Iron, og vi skal først smelte jernet. Okay? E. Iron ingots. Nej, det var ikke det, jeg ville. Jamen, jeg vil lige ned til at vente til den. Så kan vi sætte resten i gang, tror jeg. Okay, giv mig den der jern. Sådan. E igen. Kan vi så craft? Ja, så når jeg kan trykke control, så tager den dem alle sammen. Og så trykker jeg der. Nu tror jeg, vi har nok til at crafte den her. Industrial forge. Ja, lad os se, hvor skal vi sætte den hen. Her måske. Jeg ved ikke, hvad vi kan gøre ved den. Hvorfor? Nej, jeg kan ikke gå ind. Sådan. E. Vi kan lave coins. Det er dem, det. For at lave coins, der skal vi have guld. Og så får vi simpelthen penge, vi kan lave vores egen penge. En slimy pickaxe, der skal vi have træ, iron ingot og jelly. Vi har ikke fået jelly endnu. Og en bottle, der skal vi have glas og tråd. Glas og thread. Okay? Så det er nok, hvad vi skal gøre næste. Det næste, vi skal se, at vi kan skaffe. Vi leveler snart op, som I kan se oppe på toppen. Så bliver vi level 3. Det bliver godt. Så der er masser af de her... der er mange af de her spil, som går meget op i, at du får de her endorfin-hit, det her, hvor du føler, du får en belønning, når du gør noget godt. Og det er mange af de her, specielt mobilspil og casual-spil, som gør meget det her med, at den blinker og bipper og dytter, hver gang du gør et eller andet, for at du ligesom føler, at du kommer videre i spillet. Okay? Tag det her træ, og så lad os prøve at se. Vi fik en ny skill. Hvad skal vi tage den her gang? Inscription, Brilliance, Foraging, Industry eller Economy. Instantly gain 40 coins. Ja, lad os gøre det. Så vi kan udvide og købe noget mere land. Så kan vi få Storage. Den er vist også. Unlock Vaults. Den er vigtig. Fordi du kan ikke smide ting fra dig. Du kan ikke lægge ting fra dig. Du kan kun destruere dem. Så den skal vi nok have næste gang. Coinage. Forges create 4 extra coins every time. Nå, okay, så det gør min... Den bedre industry. Det var alle de der andre ting. Okay, men nu har vi fået nogle penge, så lad os gå ud igen. I should buy lands and expand. Ja, det ved jeg godt. Han vil gerne have, at jeg bruger mine penge. Så trykker på tab. Og så kan vi gå over på gear. Der har vi ikke rigtig noget endnu. Items, build, buy land. Okay, her kan vi så se det forskellige land. Vi har den her nu. Det er vores lille ø. Den her over, den koster 30, som I kan se. Den her, den koster 60. Vi har kun 40, 50. Lad os prøve at købe den her og se, hvad det er. Og noget af det, der er interessant, det er, at du ved aldrig, hvad det er. Jeg tror, det er tilfældigt genereret, hvad du får. Så du ved aldrig helt, hvad du får, når du gør det der. Nu fik jeg seaweed. Og det kan jeg spise. Okay. Og sådan noget dem her. Lad os prøve at gå og se, hvad der er for et sted, det her. Der er også nogle steder, der kun er aktive om natten eller om dagen. Der er et eller andet, der lyser derovre. Hvad er det? Nå, det er en af de her. Jeg ved ikke, hvad jeg skal med de der... Det kan være, jeg kan fange det med glas måske senere. Ingen anelse. Det ligner sådan en ildflue. Der er slime. Yes, fordi vi skal nemlig bruge slime. Og jeg kan trykke på mellemrum, så laver jeg sådan et rullefald for at undgå, hvis jeg er ved at blive angrebet. Fordi de her slimes her, se om jeg kan få den til at angribe mig. Jeg kan se. Prøv at lægge mærke til ham deroppe. Nu hopper han ned og forsøger at lande i hovedet på mig. Så gælder det for mig at flytte mig, og så angribe ham. Så du skal holde øje med, hvis der er fjender i nærheden. Og nu begynder vi at få slimes her. Hvad kan jeg gøre med det her hus? Kan jeg gå ind i det? E. Hvad er det? Hvad er det herinde? Trapping? E. Hvad er det, jeg kan købe? Jeg tror, jeg kan købe noget måske. Jeg ved det ikke helt. Er det en butik af en art? Cooking? Eller sælge ting? Jeg synes, man kan få en masse forskellige mad her. Okay, alchemy. Så kan jeg købe... Jeg tror, det er en shop, det her. Jeg ved ikke helt, hvad det er. Jeg har mining. Nå, jeg kan måske give. Kan jeg så give nogle ting? Okay, jeg gav 3 sten til den her. Jeg ved ikke, hvad det gør.
Okay, lad os prøve at gå ud igen. Farming. Der kan jeg give turnips og alt sådan noget. Foraging. Det er nok bær. Jeg ser, der er 50 bær, vi skal give den. Og 50 af dem der. Jeg ved ikke, hvad det er for noget, det herinde. Men det må vi finde ud af over tid. Hvad er du for en? Kan jeg snakke med dig? Welcome to the museum. Our collections are rather incomplete at the moment. Så det er et museum, de samler på tingene. Feel free to help me with to fill all the bundles. Okay. You will get a reward for each one completed. Så hvad? And a super special reward when you complete them all. Okay, så jeg skal fylde de her ud. Det er et museum, og de mangler tingene til at have på hylderne, åbenbart. Så jeg skal skaffe en af hver alle de her ting. Og ja, okay. Så det er sådan et langtidsmål building. Hvad skal vi bygge? 50 bricks. Nå, det er byggematerialer, jeg skal give herind til. Okay, jeg tror, det er sådan et langtidsmål. Så lad os bare prøve at gå ud igen. Jeg føler ikke helt, vi har nok af tingene til, at vi bare kan give ham derinde det hele endnu. Forløbet skal vi bare bekymre os om os selv og skaffe nogle ressourcer. Og se, hvad det næste, vi skal lave, det er. Giv mig det der jern der. Joink. Er der flere af de der... Se, jeg kan gå om bag ved huset her. Der er sådan en. Tak. Der er noget mere guld. Lad os prøve at se, om vi kan lave nogle penge selv. Det kan, synes jeg lige, vi kan nå. Og så tror jeg, at vi stopper den første video her. Jeg ved ikke, om der kommer flere. Nu må vi se, hvad I og jeg synes om spillet. Jeg kan godt lide at prøve nye spil. Og dele dem med jer. Jeg elsker at dele spillene med jer. Det er derfor, vi laver de her ting. Okay, gold ingot. Kontrol. Vi kan lave to. Okay, så nu laver vi to guld ingots. Hvad kan vi lave på den her? Der kan vi så lave slimy pickaxe. Ah, vi mangler en jelly mere og en iron mere. Okay. Nu har vi de her to. Så kan vi lige sige iron ingots. Craft dem alle sammen. Der var kun til to, godt nok. Og på den her kan jeg så lave coin. Og craft dem begge to. Så begynder den at lave mønter. Og I kan se, at du kan sætte flere ting, flere maskiner i gang, hvis man kan kalde dem maskiner. Se. Og jeg fik 8 mønter for den der. Cool. Får jeg også 8 for den der? Nice. Så nu har vi 26 allerede. Okay, lad os se, om vi kan finde en slime mere. Det ville være fedt. Løbe rundt. Jeg ser ikke nogen slime lige nu. Fordi vi skal bruge en mere til at lave en slime pickaxe. Se om vi kan få en af dem derovre. Nej, det er ikke en slime. Der er guld her. Oh, der er noget cotton, tror jeg. Det her, det er uld, der står her. Og det er fiber. Okay, fibre. Plantefiber. Så kan jeg sikkert lave noget plante. Det kan være, jeg kan lave snor og ræb og sådan noget. Lad os se, hvad den foreslår, vi bygger. En sewing station. Fiber, wood og brick. Lad os prøve at bygge den og se, hvad den gør. Kan jeg... Lad os prøve at sætte den her ned. Nu bliver det dag. Igen. Vi fik desværre ikke... jeg fangede et eller andet. Fik desværre ikke en slime mere. Det kan være, den kommer i løbet af i dag. Sådan. Og en sten mere. Jeg kunne godt tænke mig en bedre hakke. Den næste, den der slimehakke, den gør, at det går hurtigere og sådan noget. Der var en fisk mere. Så lad os spise fisken. Og fiber, det er et material. I kan læse i højre side, hvad det er. Material, træ, kål, sand er også materiale, iron ingot. Okay, hvad var det, vi skulle lave herinde? Den der. Vi mangler stadigvæk iron ingot, så vi skal smelte alt det jern, vi har. E på den der. Gold, kan vi lave to. Okay, og hvad kan vi lave på den her? Thread. Okay, jeg kan lave den der. Nu laver jeg tråd. Det skal vi nok bruge til et eller andet. Giv mig det der. Nom, nom, nom. Og jern. Giv mig lige den der jern. Tak skal du have. Bums. Og samle det der op. Og her kan vi så lave mønter. Jeg går ud fra på et tidspunkt, så får vi brug for guld til et eller andet. Jeg skulle sætte den her til at lave alt mit jern. Det er rigtigt. Iron ingots. Alt sammen. Jeg kan kun lave én. Det er jo ikke nok. Vi må skaffe noget mere kul og noget mere jern. Blink, så kommer der mere penge ud af noget. Sådan. Og den der er ligegyldig. Hvad er det der? Jeg samlede en blomst op, jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge den til. Jeg vil lige se, om jeg har husket, om jeg kan gøre det rigtigt. Hvis jeg holder højre knappen nede. Bum. Sådan. Så deleter du et item, og det kan være nødvendigt for dig, hvis dit inventory bliver fyldt. Så skal du så skaffe læder og lave større tasker, så du kan bære rundt på flere items. Vi kan lige tage de der penge der. 42 penge har vi nu. Vi mangler stadigvæk en slime. Der er ikke nogen lige her.
Oh, der er en der. Nej. Sådan. Aha, joink. Okay, så lad os se, om vi kan lave hakken her, og så stop for i dag. Så vi skal ind i... Jeg trykker på alle de forkerte knapper. Så lige vende mig til alle knapperne. Iron ingot alle sammen. Kunne jeg virkelig kun lave en? Det var da ikke... det var ikke godt nok. Kan jeg ikke lave flere? Jeg ved ikke, hvorfor den ikke valgte dem alle sammen. Pop, der hoppede træer frem. Jeg ved ikke, om I lægger mærke til, at tingene de sådan spawner engang imellem. Havde vi fanget noget hernede egentlig? Det kan jeg ikke huske. Nej, det havde vi ikke. Okay, giv mig den sidste iron ingot. Thank you. Og så lave en slimy pickaxe. Sådan. Så er den i gang med craft. Det tager lidt længere tid at lave items, end det gør at for eksempel at crafte noget træ. Level 4. Og nu får vi også snart en hakke. Nej, det er spændende. Okay. Jo, jeg fangede noget. Hvad fik vi? Jeg fik en fisk, og så skal vi om at hente alt det guld her. My energy is low. Vi må hellere spise et eller andet. Der er fisk der. Sådan. Nu kommer hakken lige om lidt. Slimy pickaxe damage is increased by 75. Gain 50 more jelly when killing slimes. Nice. Okay, nu har vi en bedre hakke. Jeg ved ikke, om den er hurtigere til at mine de her ting, men den gør mere skade, hvis du bruger den som våben. Det var det, der stod. Det var sådan, jeg forstod det i hvert fald. Hvad er det her? Og prøv at se, nu kan jeg næsten one-hit kill de her planter og sådan noget. Det er hurtigt at få sat dem op. Jeg tror, den er lidt hurtigere, den her. Lad os prøve at se, hvad vi fik herinde i skills. Vi har et skill point. Inscription. Storage. Unlocks vaults. Jeg tror, vi prøver at lære den her. Fordi det, jeg har set, så har min kone Lene, der har spillet det her. Hun har ikke prøvet den her endnu, så det vil jeg lige prøve at se. Okay, hvordan laver jeg så vaults? Kan jeg vide, hvilken maskine? Skal jeg gøre det herinde? Nope. Altså den her? Nope. Kan jeg vide, hvorhen jeg laver vaults henne? Hvad laver jeg i den her? Jeg kan lave backpacks og wallet. Hvad gør en wallet? Thread og gold og en backpack. Thread og flowers. Okay, så jeg skal have fat i flower. Og jeg skal have noget mere fiber. Okay. Men som I kan se, så er der masser i det her spil. Og jeg tror, jeg vil spille det videre. Det kan godt være, at jeg skal optage noget af det til jer også. Men det må I lige fortælle mig i kommentarerne. Hvis du har set med til nu, så tusind tak for det. Der er mange, der afslutter videoen, inden at den bliver rigtig færdig og sådan noget. Fordi de har travlt med deres tid, og de skal videre. Og en bone pickaxe. Skal vi have bones? Kan vi vide, om vi får fat i en bone? Det gør, der må der måske spawne noget skelet. Jeg kan ikke angribe den der. Okay. Så, men det er i hvert fald Forager. Som sagt ligger det på Steam. Det er ikke så dyrt. Jeg tror også, det er kommet på andre platforme, men I må lige prøve at slå det op selv. Så jeg vil stoppe for nu. Hov, der kom noget. Er der en af dem her? Kom lige. E. Hvordan kan jeg? Der er sikkert et træ i vejen. E. Han er inde i skoven. Hallo? Sådan. Okay. Ja. Tab. Jeg tror, den eneste måde at pause spillet på, det er at gå her i config. Hvis man lige siger save og quit til menu, så kan I lige hurtigt se menuen herude. Som sagt, så er det ham der har lavet spillet. Ind i options kan du skrue op og ned for forskellige ting. V-sync, hvis du har problemer med det. Fullscreen kører jeg ikke med, jeg har skruet langt ned for musikken. Og herinde i key mapping kan I så gå ind og lave tingene om. I skal bare aldrig mappe noget til højre musikknap, fordi den bruges af spillet. Det forklarer den ikke helt herinde, så men lad være med det. Og en anden ting, der viser, at det her det er et lille spil, det er, at jeg har fundet en fejl, hvis du gør det her. Så hvis jeg rammer stregen imellem to af de her felter her, så er den rutine, der afspiller lydene i spillet, den flipper lidt ud. Men det er sådan nogle små ting, fordi det er en mand, der har lavet det, så det gør jeg ikke noget. Men det var Forager. Mange tak, fordi du kiggede med. Mit navn er Alex, og vi ses i næste video. Hej hej.